venter. Thomas Sørensen, og mellem benene på Thomas Sørensen. Johan Elmander. Kæmpe fejl nede i det danske forsvar fra... Vi ser den lige her igen. Han vil hætte den tilbage til målmanden, og det går helt galt. Akker står måske og sover lidt, og så er der plads. Og den får man her i Elmander. Får man det indtryk, at han scorer. Han venter på, at Thomas Sørensen kommer ud og åbner benet. Spiller han imellem tunnel. 1-0 til svenskerne. Oj! Det var spark på mål fra Peter Hansson. Og hvad siger vi der? Vi siger 25, i hvert fald 25 meter. Minimum. Måske 30. Ja, jeg tror, det er længere ude, Flemming. Vi kan se det. Vi sidder heroppe og kan se det. Spændende lige at se den igen. Vi ser den her. Han nøjes altså med 2 mand i muren. Peter Hansson. Ja, der. Den snitter lige Lars Jacobsen. Fremragende førstegangsberøring, og så afleveringen bagefter. Wilhelmsson væk fra Jan Christiansen. Alt den der plads, og så til den dejlige aflevering. Og så har Wilhelmsson Jan Christiansen lige, hvor han vil have ham. Ind og udfordrer ham. Lynende hurtigt til baglinjen. Det her. Måske lidt tilfældigt, at Thomas Sørensen ikke får fat i den, men en dejlig detalje igen for Elmander. Bagom med hælen ind i målet. Og det er selvfølgelig ikke fortjent, at svenskerne fører 3-0, men det er fortjent. Baljić otvara se, Barbarez, vidio je to, Baljić, evo Barbareza, velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu na Parken stadionu! Kakav gol Sergeja Barbareza! Bosna i Hercegovina vodi na tribini stadiona u Kopenhagenu. Jednostavna akcija iz 2 poteza. Rijetko ovo kada promaši Sergej Barbarez. Brdović, vrlo lijepo. Berberović. Odlična lopta Sergeja Barbareza, Berberović. Pešlja. Dobar centar, šut prilike, 2-0! 2-0! Elvir Baljić je strelac! Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati na stadionu Parken. Naša reprezentacija u evropskim i svjetskim natjecanjima. Ovo je sada fantastičan rezultat, 2-0. Pešlija je asistirao, a Baljić sada pogodio. Tako se igra vrlo jednostavno. Rekao sam da Danci imaju izuzetno sporu odbranu. Bollen ut till höger, inlägget studsar, rensas av Mikael Nilsson. Elm, nu måste bollen komma upp på Zlatan. Och det gör den också, Zlatan med till bollen! Zlatan Ibrahimovic, han gör mål! Han gör mål! Zlatan gör mål! På stopptid i de sista sekunderna! Zlatan Ibrahimovic gör 2-1 till Sverige! Gör 2-1 till Sverige när matchen är slut! Och på vilket sätt? På vilket sätt? Ja, det är helt otroligt. Se här! Och vilket mål! Vilket mål! Men det är viktigt att sträcka fram den där foten. Matchen är slut, Bosse! Sverige har vunnit! Fantastiskt. Sverige är med i VM-kvalgruppen i allra högsta grad igen. Genom mål av Zlatan Ibrahimovic på det här säregna sättet. Men vi måste få säga att det var välförtjänt, Niklas. Det var otroligt välförtjänt. Den där straffen i 80 minuten var naturligtvis ett jäkla bakslag. 6 igrača, čini mi se u živom zidu. Salihović, šut i gol! Gol! Bravo se, majstore! Gledamo još jednom. Kakav udarac se Salihovića. Osjetio sam ga, poštovani gledalci, ne znam kako, ali vjerovao sam da će Salihović pogoditi iz ovog slobodnog udarca. Nastavlja se napad naše reprezentacije. Džeko! Gol! Gol! Džeko! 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 Strelac! 5. gol Džeke! Wir sind in den Schlussminuten. Bosnien mit den letzten Anstrengungen. Džeko Latte und auch der Nachschuss von Jahic endet am Pfosten. Was für ein Pech für die Gäste. Džeko ganz allein vor Eduardo. Und dann der Pfosten. Kurz darauf ist dann Schluss. Portugal gewinnt am Ende glücklich mit...